哈切皮。来看嘛，你也爱过哈切皮。og så mister jeg tilliden til. Ja. Jeg synes ikke, vi har haft særlig meget sex. Det gør mig ked af det. Nej, jeg følger med. Så. Nej. Incestproblematik bag. Så snakker han om min skånestørrelse i forhold til hendes skånestørrelse. Anne, nu bliver du fri. Jeg har snakket rigtig godt sammen. Jeg synes, du er rigtig god til at lytte til mig. Ja, på hjertet. Ja. Alle følelser er gode. Det var ikke den, som jeg forelskede mig. Så på en eller anden måde, så gentager mønster sig fra barndommen til voksendommen. Ja. Jeg ser jo næsten bryster over det hele. Altså bare, der er en pige, der er pænere end mig. Ved rebet af et stød ind i kroppen. Han kan godt sætte ned i op, se på. Jamen altså, hvis han godt kan det, hvorfor tror du så, at han gør det? Nu har du sagt det en million gange. Det er, kunne det være, fordi... Det er fordi, du gør det for ham. Og så længe han står op klokken 7, går du op klokken 8. Så det. Du skal være mere åben. Du skal være mere til stede. Hvad synes du om det, Dino? Er du blevet mere åben og få personlig ros? Viden. Der er en stor viden at bevare et kærlighedsforhold. Og den viden mangler de fleste mennesker her i Danmark.